Hej, mit navn er Bjørn Rosenstrøm. Jeg er her for at fortælle lidt omkring Toyota CHR. Lige i øjeblikket har vi super attraktive leasinger på Toyota CHR med en rigtig lav førstegangsydelse. Udover det, så har vi også nogle ret attraktive købspriser på dem, og bilen i sig selv er spækket med udstyr. Man får blandt andet fuld LED-lys, man får 18-tommer fælge, parkeringssensor for bag, bakkamera, Bluetooth og meget, meget mere. Kig forbi en af vores huse, enten i Helsing, eller Frederikssund, eller Hillerød, så er jeg helt sikker på, at vi har en bil klar til dig. Jeg håber at se dig.